Goddag, Claus Hoved. Goddag, Jacob. Hvor skal jeg hen i dag? Du skal næste station. Og hvad skal jeg så der? Med tog til Aarhus. Det kan du tro, fyr. Så er vi ind i dejlige smukke Aalborg, ikke også, far? Dejlige smukke Aalborg. Pick os Basil. Jeg har en hel togvogn for mig selv. Så ser man lige mig, der lige skal lave Armin, Christina Slot sponsoreret togvideo. Yes. Der er en lille babs, der kigger på mig, mand. Føler jeg mig da slet ikke akavet af? Hvor visker jeg egentlig? Goddag, min ven! Goddag! Hold kæft, hvad tøj du har fundet! Det er sgu da nice, mand! Hey, goddag! Hvad så? Er du frisk? Vi er fucking friske, mand. Det er godt. Skal du have det der på? Nej, jeg skulle da klæde først. Jeg tænkte også lige, mand. Nej. Sommertøj på. Det har jeg i hvert fald gjort. Så er vi ankommet på færgen. Med far med en krog her. Åh, den sidder lige for. Hov. Jeg har spist en drone. Drengerøv. Så vi skal lige være en time på færgen, og så... Og vi må ikke ryge. Det er så er krog ked af det. Ikke også, krog? Nu kommer jeg til at gøre ligesom om, når Jackstall han vinder guld i tuben. Det er som om, der kun er én. Det ved jeg ikke. Du kan prøve at stoppe den. Jeg har fået lov at holde den her. Hvad skal du til guldtuben? Ja. Hvor kan du, man? Det er fucking nice. Kan du Jackstyle? Ja. Han er her også. Hvor er han? Han lige oppe, og hvis du lige vender, så kommer han også. Ja, han er ikke så høj. Han kan nok ikke se ham bag stolen. Ja, jeg har lige set ham. Og nu skriver jeg bare med det. Så er vi så smørt ved at være der, ikke også, Kro? Ja, vi er lige ved at finde ud af bilen. Ja, fuck. Nej, så kommer jeg aldrig. Ja. Fuck, hvor drejer du? Wow. Oh, er du dum i en stor fladskærm-tv? Og det er vildt. Cranked! Så bliver Twitch pengene rundt, mand. Ja, jeg skal bede om stor fadels. Vi skal ind og lave det her til at stamme rummings. Jeg er våd. Ligner en jegner. Det er 18 plus. Og så flasher man lige sin nye dyver, hva'? Over Snapchat og lakserytteren og sådan noget. Og jeg er hjemme. Jeg beklager, at der ikke lige rigtig var mere på den vlog der, men det var simpelthen fordi, at kameraet, det var bare fucking grænte. This motherfucker. Den skulle jeg have med rundt. Det kamera der, det skulle jeg have med overalt. Og det turde jeg ikke rigtigt, fordi der var rigtig mange mennesker på det tidspunkt. Vi skulle en hel masse, og der var rigtig mange mennesker at sige hej til. Så det endte egentlig ikke med, at jeg kom til at vlogge så meget af det. Så derfor tænkte jeg mere, at jeg vil lave den her video, fordi jeg har set rigtig mange videoer i dag. Det er i dag mandag. Jeg har det samme tøj på igen. Det beklager, jeg er en klam skiderik, så sådan er det jo. Men i hvert fald, det er mandag, og der har jo været fyldt med vlogs ud med guldtuben. Og jeg tænkte, det ville sgu ikke rigtig betale sig at smide noget ud. Så jeg tænkte, hvorfor ikke lave en lille review-agtig video, hvor jeg forklarer lidt om min første experience med guldtuben, fordi det er mit første guldtuben. Og jeg tænkte i den her video, hvor jeg forklarer lidt om det. Nu var der også lidt omkring Anders Matthesen, som der lavede en fucking fed performance, by the way. Der åbenbart var noget kontroversielt ved det, fordi der var nogle YouTubers, der ikke kunne klare mosten. Så jeg har faktisk ikke skrevet noget ned til den her video. Burde jeg nok have gjort, fordi ellers så kommer jeg til at mose rundt i hvad jeg skal sige. Men jeg prøver så småt bare lige at op igennem videoen, lige hvad jeg lige kommer på, og så videre. Og så sige, hvad jeg lige synes om det og sådan noget også. Er vi enige om det? Det er vi. Greasy ass face, you know. Men i hvert fald, jeg vil gerne tak jer alle sammen for at stemme på mig. Altså, en anden plads, det er fucking dumt. Altså, det smadrer nok. Dem vi er op imod, det var Johnny, 95.000. Max, 100.000. Og Boris med 150.000 subscribers. Det er jo fuldstændig sindssygt. Og Britti, hun så går hen og vinder med anden mindst subs. Og jeg går hen og bliver nummer 2 med mindst subs i vores kategori. Det synes jeg er vildt fedt. Og jeg synes, det er hjernedødt. Og tusind mange gange tillykke til Britti. Hun havde ikke klart fortjent den, fordi hvis vi lige sådan skal... Sådan. Altså, det der med sådan at vokse i slutningen af året på grund af lidt drama, det er måske lidt... Det er... Ja. Tillykke til Britmusen. Er vi enige? Hun har ikke helt lært den, ikke også? I må lige gå lige ind til Britten, ikke også? Og så lige... Det er ens kommentarfelt. Inden vi får folk, de reporter mig. Men i hvert fald tillykke til Britten. Hun har helt klart fortjent den, og jeg kan slet ikke være salt over noget. Jeg kom på en anden plads i en kategori mod en del større andre YouTubers end mig, så det kan jeg ikke være andet end stolt over. Og tusind tak til jer, der stemte på mig. Det betyder fandme meget. Det kan være næste år. Vi hiver også Snapchat'er med. Jamen husk at følge mig på Snapchat. Jeg har ikke min mobil. Følg mig på Snapchat, guys. Det er Jackstyle3037, ikke også? Der kommer sådan en scan-kode op her, selvom I kigger på mobil, så I kan nok ikke bruge den til så meget. Men i hvert fald at mig.
Men hvis vi lige skal snakke om eventet som helhed, så synes jeg faktisk, det var godt. Der var rigtig mange, der synes det var ukoordineret, det var lort, det var alt muligt fis. Jeg synes altså, det gik udmærket. Godt nok var der nogle enkelte småfejl med, at nogen, der sådan med musikken startede på de forkerte tidspunkter osv. osv. Men altså, det er nogle små tekniske fejl, som der kommer, når det er live, så det kan jeg ikke rigtig blame nogen for. Jeg synes showet, det var pissegodt lavet. Godt nok, så var det lidt forvirrende med de der prisoverrækkelser, der var på den røde løber. Nu kan jeg så godt forstå, at dem, der havde købt billetter til den røde løber, de ligesom også skulle have lidt ekstra ud af det, end kun lige at stå foran deres idoler. Men jeg synes det var lidt forvirrende, og os, der synes, var om bag, vi havde slet ikke nogen idé om, hvad der foregik, og dem, der sådan kom ind til showet efter, de kunne heller ikke rigtig se, hvem det var, der havde vundet de der priser, der jo mindre de havde tjekket med på mobilen. Så det synes jeg måske godt lige, man kunne have lidt bedre styr på, måske lige opsummere dem i starten af det hele, fordi jeg var stadig i tvivl om, hvem der havde vundet årets klip. Jeg så Husum, og Nicky, de var oppe på storskærmen. Jeg kunne lige spotte Nicky Topgaard, så jeg tænkte nok, de havde nok vundet årets collab, men ellers så var jeg fuldstændig blank på alt, hvad der skete, og så mødte jeg Fie, der havde den der over sanghånd. Altså det var rigtig forvirrende, og det synes jeg godt, de kunne have lidt bedre styr på til næste år. Så har jeg ikke så meget mere at sige om det. Selve showet, det var meget godt, men hvis vi lige skal til noget, som der er rigtig op at køre lige nu, det er, jeg tror, BT, Ekstrabladet, Metrox Press, de har skrevet mindst 20 artikler om dag, eller i dag, om folk, de synes, at det var for hårdt mod YouTuberne, Anders, anden, altså, det er fandme ikke i orden, det der. Det forstår jeg slet ikke. Altså, jeg har lidt sådan her, hvis du er nomineret som årets YouTuber, og jeg siger heller ikke, det er alle YouTubers, der er det. Jeg så Brohave, han tog det sgu meget fint. Jeg vil ikke sige Brohaves roast, det var så sygt igen. Men Brohave, han tog det meget fint. Husum, han tog det også meget fint. Dog vil jeg lige sige, den der med Husum og Lue. Hvis der var noget, der var over grænsen, så var det fandme den, men ikke de andre, det synes jeg ikke. Josefias, det var sgu heller ikke slemt. Astrid Olsens, der var det der med pornobutikker, og hun har nogle lidt mindre seere, og der kan jeg godt sådan forstå folk, de er lidt kritiske over for det. Det er helt fair, det er jo trods alt et event fyldt med børn, så der kan jeg godt forstå det. Men det der problemet, det er, at det var Fie, der havde sagt det, og nu ved jeg ikke, om der er andre, der har sagt det før hende, men Fie, hun sagde altså, at der var små børn ned til 6 år, der var en sagen, så det var sådan en meget upassende joke. Men altså, jeg ved ikke om Fie, altså hun er sådan den, der ligesom sådan skal sige, at det er sådan noget, det er sådan noget udpassende noget til sådan mindreårige seere. Så altså, jeg ved ikke helt, hvad, altså, ja, i hvert fald, så synes jeg godt nok ikke, jokesene, de var så grove igen. Altså, det var, alle de grinede af dem. Jeg grinede i hvert fald personligt selv meget af dem. Der var godt nok, det var ærgerligt, fordi der var rigtig mange jokes, der fløj over på hovederne på folk. Men jeg tror, det er, fordi folk, de var for unge i serien til at både kende Anders Matthesen, til at forstå også, det var lige ved ham. Og til at forstå, hvad selve konceptet med det var. For hvis de ikke har fulgt med på Splash YouTube-kanal, så var der jo den der serie der med Jannik, hvor han gik rundt i byen, han vloggede og sådan noget. Altså, han lavede YouTuber sådan for en stund, han lavede også collabs med Lou Living og sådan noget. Han var YouTuber for en stund nemlig. Og jeg tror ikke, folk de sådan rigtig har fanget joken, hvis de ikke har set det, så det skulle man måske lidt at koordinere lidt bedre, fordi jeg, altså, som jeg så det, så kom ham der, Janne Grundholt, bare ind på scenen, uden nogen kontekst overhovedet. Altså, der var slet ikke nogen kontekst til det. Så jeg tror, man ligesom skulle have vidst, at det her noget med guldtuben at gøre, eller man i hvert fald lige skulle være klar over det. Så det synes jeg måske også godt, det ligesom kunne have været lidt bedre, fordi altså, forstår folk ikke rigtig joken, og altså, det er fucking Anders Matthesen, altså, det er... Anders, ikke også, han kender, altså, han ved, hvem fuld er. Drømmen, det er, altså, møder han. Jeg fik ikke taget mig sammen til at sige hej til ham, guys. Det er fucking Anders Matthesen. Jeg købte jul på Vesterbro på DBA for en 50'er, bare fordi jeg skal bare have min daglige dosis anden, altså det bliver nødt til. Okay, jeg kan godt mærke, at den her video, den blev lidt mere rodet, end jeg lige havde forventet, men i det mindste kommer der en video op, men jeg er en af de mest inaktive YouTubers lige nu, altså, så alligevel så bliver jeg nomineret til årets Rising Star, og så fucking kommer på anden pladsen. Det er jo fucking... Jeg håber satme, jeg kan color grade i Vegas. Fordi jeg ligner godt nok det største Les Lord, der bare er helt... Ej, jeg sværger dig varmt til den. Prøv lige fix. Jeg gider ikke op til mere, der er for varmt. Hej.